så ikke det, vi har. Det vil gerne nogle små... eller andet smart ting. Den her. Og så tager jeg de her træningsbukser. Og jeg sukker. Tager dem her med den ikke så de har det. Sådan der. Og så kan I se mig i mit. Okay, sådan her ser jeg ud indtil nu. Jeg er selvfølgelig ikke færdig. Men også selv endnu. Det er ikke kun mit outfit. Undskyld, men jeg sagde, det var mit outfit. Det er også mit udseende, så lad os komme her. Okay, nu må man lige åbne den nu. Så det var jeg sådan set også lige før. Men yes. Ej, jeg er sindssygt dårlig til at åbne den her taske, men jeg filmer. Okay. Jeg skal jo også lige ringe mit hår. Okay, jeg var lige lidt syg, så vi ikke kan bare spise os. Men vi skal selvfølgelig også ringe mit hår. Min lille søster har lidt valgård, hvis jeg bruger den der eller den der. Så nu bruger jeg bare min egen. Min pinning. I dag, så skal jeg bare lave mit, hvor det er, jeg gør noget ved mine ting, jeg bruger i hverdagen. F.eks. den her børste, eller mine bukser, fordi der er lige et hul her. Men det er faktisk det, jeg lige glæder mig, fordi det ser ret smart ud, synes jeg. Men det er fordi, de er alt for lange. Så yes. Men lad os endelig bare kigge hjem i ringen. Okay, jeg bruger altså også lige noget balsamspray. Det var fordi, at det er jo voldfiltret, kan I se? Det er psykofiltret. Okay, jeg håber, det bliver bedre, når jeg står på en skærm. Men kan I se nu, hvor der er en lille forskel? Men jeg synes i hvert fald, at det blev rigtig vel meget, og yes. Men nu vil jeg egentlig bare spise lidt yoghurt. Så jeg prøver at skrive det her. Eller den her ting bliver lavet ikke her, fordi det er en af de ting, jeg skal gøre noget ved. Og den her. Den der er blevet smadret med op. Jeg synes, det er meget med. Så hvis... Så vi prøver at skrive hele døren. Men jeg synes, hun larmer ret meget. Så hvis... Okay, jeg kan godt lide at bede, men... Den her den smager på bede. Altså, en yoghurt er på bede. Det var altså meningen, at den skulle smage hindbær. Jeg elsker hindbær. Men ikke på bede. Men hvad er det? Jeg må ikke tænde mig med mig. Sådan, jeg må ikke tænde mig med mig. Det her, det bliver min første video, jeg ligger ud. Ja. Der er ikke så meget at redigere på den her video. Så det bliver... I dag kl. 12, den her video er ude, og det er lørdag den 29. den april, 29. april, så samme dag. Jeg tror klokken er sådan et eller andet lige nu, men jeg gider ikke spise mig den her, som jeg har ude. Vi skal jo ikke kun, altså jeg vil ikke langt over i, så vi skal have en elastik, den her, den er lidt for stor, så den her ikke, den er for grim. Jeg kan godt bruge den her hårbøjle. Ja, det kan jeg godt.
Ikke den her. Ja, vi ses! Det sidste at sige, og det er tak, fordi du gad at se den her video. Og håber, I vil subscribe, eller du vil subscribe og like. Så yes, hej hej!